Velkommen til vores lille interview. Vi har tænkt os at interviewe dig om nogle ting. Jeg håber, du kan svare på spørgsmål. Jeg skal i hvert fald gøre mit bedste. Godt. Hvad er dit rolle her på sende 10? Først og fremmest så har jeg fodboldlinjen om tirsdagen, hvor vi træner, og hvor vi så spiller nogle kampe. Og så er jeg tilknyttet fokusskolen i idræt, hvor vi både har noget fodbold og noget basketball og noget styrketræning, sådan lidt forskelligt. Og så har jeg også, tilknyttet læringscenteret, hvor jeg er med til at hjælpe både drenge og pigerne i forhold til nogle lektier, specielt ved engelsk, dansk, medborgerskab og der store Rose, tror jeg det hedder. Ikke den hedder? Jo, det tror jeg. Ja, den opgave, hvor jeg også kan hjælpe til. Men matematik og fysik, det er no-go. Der har jeg desværre ikke noget at kunne hjælpe dem med. Og så fungerer jeg som en slags rollemodel, støttepædagog, kalder jeg den, hvor jeg både er med ind i timerne, hvor jeg følger nogen, ser hvordan de arbejder, hvordan de har det inde i klassen, hvad jeg kan hjælpe til i forhold til at skulle få dem videre til det næste step. For eksempel hvis de er lidt ukoncentrerede, hvordan kan vi så få dem endnu mere koncentreret? Er det fordi de skal arbejde med nogle andre? Er det fordi de har alle mulige andre ting i hovedet? Så sådan nogle ting kigger jeg lidt på, og så tager jeg fat i den enkelte elev og snakker lidt med ham. Ja. Jeg hørte, at du har været med i noget kriminalitet. Kan du fortælle lidt om det? Ja. Jo, så det startede jo, da jeg selv gik her på det var så ikke Center 10 dengang, men det hed Frodlundskolen, hvor jeg, hvad skal man sige, det startede jo sådan lidt stille og roligt, hvor jeg var sådan lidt, jeg vil kalde det ballade mere, hvor jeg godt kunne lide at få opmærksomhed på den lidt negative måde i dag, hvor jeg larmede meget og stillede store krav, og jeg skulle have en del opmærksomhed, og godt kunne lide at lave sådan nogle, jeg kalder dem drengestreger i dag, hælde vand ud af nogen, eller sætte nogle nåle ved nogle stole, sådan en rigtig drengestreger. Ja. Og det endte så med, at jeg fik lidt mere opmærksomhed, end jeg egentlig ville have. Der blev simpelthen stort set holdt øje med mig overalt. Og det endte så ud med, at jeg var til møde med min mor og skoleinspektøren. Dem var jeg til møde med dagligt stort set. Specielt med skoleinspektøren. Så var min mor så med også, sammen med en socialrådgiver, tror jeg det var, fra kommunen, hvor de så sagde, at jeg var ustyrlig, og at det simpelthen ville ende med, at de ville tage mig hjemmefra, hvis jeg fortsatte på den måde der. Og det tror jeg egentlig var det, som gav mig et wake-up call i forhold til, at jeg kunne se, at min mor var knust. Og så måtte jeg nødt til at i hvert fald ændre mig en lille bitte smule, eller altså i hvert fald sørge for at være endnu skarpere, at jeg ikke vil lave ballade foran andre. Er det derfor, at du har valgt hjælpe de andre her på Center 10? Ja, fordi at Eller er der flere grunde? Jamen først og fremmest så handler det i hvert fald for mit vedkommende om, at jeg vil kunne gøre en forskel. Jeg får ikke der er næsten ikke en bedre følelse for mit vedkommende, hvis jeg kan mærke, at jeg gør en forskel. Og det er så via, at jeg kan drage videre mine erfaringer, de dumheder, jeg egentlig har lavet dengang, at jeg så kan sørge for, at de ikke kommer ud i samme situationer. Og forhåbentlig er endnu skarpere i skolen, end jeg var. Hvad tror du, der ville have sket, hvis du ikke havde taget dig lidt sammen, kan man sige? Tror du selv, du ville hjælpe med? I forhold til de venner, de er stadig mine venner, selvom de laver det der, som de gør, men det er mine barndomsvenner, jeg er vokset op med dem. Altså, så siger man kan sige, statistikkerne de siger, at så vil jeg enten i dag være ude og lave noget kriminalitet, ellers så vil jeg være i fængsel. Har du nogensinde fortrudt og efterladet den der vej, kan man sige? Eller? Nej, fordi jeg har det egentlig meget godt med. Man kan sige, det der reddede mig for at komme ud af det, det var først og fremmest det der med, at jeg lige fik et wake-up call, og så alligevel ikke. Jeg havde en lærer, som de fleste lande, de troede ikke rigtig på mig, selvom jeg egentlig prøvede at ændre mit adfærd og den måde, jeg behandlede andre folk på. Så var der ikke særlig mange, der troede på mig. De troede, at det var bare i ren og skær var skuespil. Men der var en lærer, som troede på mig, og det gav mig motivation i forhold til, at okay, han tror i hvert fald på mig, og han sagde, at jeg godt kunne komme på gymnasiet, og jeg havde en intern duel med en anden elev i forhold til, hvem der kunne komme på gymnasiet. Og så sagde han så til mig, at det kunne jeg godt, men jeg skulle tage mig sammen, og jeg skulle sørge for at holde mig væk fra de ting. Og så vil jeg så også sige, at da jeg så startede med at blive fodboldtræner, det gjorde en kæmpe forskel, fordi at lige pludselig var det mig, der havde ansvaret for alle mulige andre.
unge. Og jeg havde en, som mindede rigtig, rigtig meget om mig selv dengang, som så, jeg kunne egentlig danne et billede af mig selv, og så sørgede jeg så selvfølgelig for, at han ikke lavede alle de der dumheder, hvilket fik mig til at tænke endnu mere over tingene. Så jeg har slet ikke fortrudt det. Jeg er meget, meget, meget tilfreds og glad for, hvor jeg er i dag. Det var så det. Tak for at bruge din tid på os. Det var Og skifte linje, kan man sige. Begynde at tage dig lidt sammen og være med sammen med gutterne og spille fodbold, eller hvad var det? Fortæl lidt mere. Man kan sige, at jeg underlever på mit fodbold. Det betyder rigtig, rigtig meget for mig. Jeg startede selv med at spille her. Jeg startede, da jeg var 10 år. Så spillede jeg egentlig her, til jeg var 17, 18. Det var her, jeg fik... Det var her, jeg kom ud af verden, hvis man kan sige det på den måde, i forhold til, at jeg ikke længere skulle tænke på en dum lærer, som ikke troede på mig længere, og at de var efter mig, og jeg var heller ikke den bedste i skolen. Jeg havde det rigtig, rigtig svært i skolen. Jeg lærte det først at læse så staveligt og slutningen af 8. klasse. Så det var her, jeg egentlig følte mig rigtig, rigtig godt tilpas, fordi at jeg vidste, her var jeg ikke dårlig. Her var jeg god, og jeg havde en respekt, som jeg havde en god respekt. Ikke sådan, man frygtede mig, men en god respekt i forhold til, at jeg var dygtig til tingene, jeg var anerkendt. Og det betød rigtig, rigtig meget for mig. Altså her er du begyndt at blive træner, eller? Ja, jeg startede her med at blive træner for den her længere på det mini-bevæg. Det svarer til, at de går i, det er 4. og 5. klasse. Ja. Og så havde jeg faktisk en dreng, som var rigtig dygtig til fodbold. Men han havde samme problem med mig. Han kunne ikke spille med i timerne. Han havde alt for meget energi. Han kunne simpelthen ikke koncentrere sig om tingene. Så tog jeg simpelthen til mig i forhold til, fordi jeg var begyndt stille og roligt med at tage mig mere sammen. Også fordi jeg begyndte at blive træner for de drenge der. Og så vidste jeg jo godt, hvordan det var egentlig at undervise, når man ikke hørte efter. Og så kunne jeg egentlig danne et billede af drengen via mig selv, dengang jeg var på ansalder. Hvor jeg så godt kunne se, at simpelthen søn skulle være i samme situation, som jeg har været ude i før, med at man ikke ville koncentrere sig i timerne, og man lavede alt for meget ballade. Så jeg tog ham til ham. Jeg tog ham til mig og hjalp ham og sørgte for, at han opførte sig ordentligt i timerne og ikke gik på de forkerte funktioner. Det vil sige, at fodbold og drengen har hjulpet dig, kan man sige. Det er en rigtig, rigtig, rigtig stor del. Du vil sige, at fodbold det har været din redning, kan man sige. Ja, det. Kan man ikke sige det? Det kan man godt sige. Det har i hvert fald fået mig væk fra at lave de dumme ting. Man kan så sige, det ærgerlige ved det er, at jeg kun havde det tirsdag og torsdag. Så det var 2 dage, hvor jeg ikke... Men det var med til at få mig væk. Tror du, at fodbold kan hjælpe jer andre problembørn, kan man sige? Eller problembørn? Det tror jeg helt sikkert. Jeg vil sige, hvor der er interesse af der vej, forstået på den måde, at hvis man kommer forbi, hvis man finder noget, man virkelig brænder for, så vil man også gøre alt, hvad man kan for at blive med at skulle lave det gang på gang. Så skal vi fortsætte det sidste spørgsmål i forhold til, hvad så laver jeg det. Hvad laver du for nu, når du ikke er for Center 10? Jamen, så er jeg på kontrakt i Randers. Jeg viste den pæne trøje frem, og jeg arbejder i Randers, hvor jeg har et af vores eliteafdeling, hvor jeg har vores U13 mestrække i dag. Jeg havde vores U14 sidste år, hvor vi blandt andet vandt den pæne pokal her. Det er jyske mesterskab, og der er billedet så fra da vi slog. Og så har vi det her, hvor jeg så vandt. Vi slog også AGF, Fyns hold i pokalfinalen 2-1. Og man kan sige, det var det store øjeblik i min trænerkarriere som cheftræner. Og så var vi i Holland, eller Tyskland har sagt, hvor vi vandt. Vi fik en bronzeplads, hvor vi fik den her pæne pokal her, som vi fik lov til at tage med hjem. Som jeg kan se, så er der også nogle medaljer på gulvet. Kan du fortælle lidt om det? Ja, det kan jeg. Mange af de her medaljer, det er jo helt nogen fra, som I kan se, så står der nogen fra 2004, og nogen er fra 2006, og nogen er fra, det går jo helt tilbage til 2002, og det er både som spiller, og det er både som træner. Og man kan sige, det er jo det, som... Er det, der inspirerer dig til at forlade det der
det kan periode, kan man sige. lige præcis i forhold til, at jeg fik lov til at vinde noget, der ikke jeg er en kæmpe stor vinder. Forstået på den måde. Alt hvad jeg gør, der vil jeg den bedste. Og jeg følte, at jeg var dygtig til, jeg var i hvert fald en udmærket spiller selv, men jeg er endnu dygtigere som træner, som så har været med til at give mig både de flotte pokaler og medaljer, som har givet mig lysten til at skulle vælge endnu mere. Og i dag, udover træning, jeg træner både mandag og tirsdag, onsdag scouter jeg lidt, og torsdag træner vi igen, der træner vi 2 gange, og så fredag, der har jeg min lille fridag, plejer jeg at sige, men så alligevel ikke, fordi der sidder jeg og klargør taktikken til kampen dagen efter, hvor vi så skal være helt klar. Så min fridag som sådan, det er egentlig om søndagen. Og det har egentlig gjort, så jeg har næsten ikke tid til alt muligt andet, så det er fantastisk, og jeg elsker simpelthen det er mit job. Ja, jeg kan også se, at du har et lille brev her. Kan du også fortælle? Den fik jeg en gave, det var mit første hold i Randers, hvor jeg var cheftræner. Og det var her, jeg vandt mange flotte ting. Vi vandt pokalen som U13, hvor vi slog Midtjylland i finalen, og så vandt vi pokalen som U14 mod AGF. Vi tabte desværre i Jysk mesterskabsfinale som U13, men så fik vi revanche i sidste sommer, eller i sommers, hvor vi slog Esbjerg 2-1. Så de her drenge, de har en kæmpe stor plads i mit hjerte, og betyder rigtig meget for mig, fordi det var dem, der var med til at kickstarte min trænerkarriere.